Godmorgen, den 7. august. Vi skal i gang. Klokken er 6:30, og jeg skal i gang med, at jeg står lige op, tager et hurtigt, lynhurtigt bad. Så går jeg i gang med at rykke. At det her, de der poser, den der computeren der, de der skærme der, og så skal jeg ud og have smidt et bord op i traileren. Fed pis. Velkommen til. All packed. Det var lidt hårdt. Nu skal jeg bare have... Min far, han skal bakke bilen ud. Vi skal lige have den der på. Og så skal vi have det bord, der står derinde med det der lille tip på. Op i den. Og det er pisse tungt, det bord. Så det skal nok blive hjørt. Så nu closer jeg i her. Og så må vi vente til, det skal gøres. Så er vi kommet ud til min farmor og farfar. Og jeg går og bærer på nogle ting lige nu. Så jeg har lidt svært ved at sætte kameraet op. Og vi kommer til at bare lige være derinde og hygge lidt. Jeg ved ikke, om jeg filmer lidt. Det kan være. Men det bliver skide hyggeligt. Hjemme igen i Grenaa. Lige nu er mit værelse fucking rodet, altså virkelig rodet. Altså det er virkelig, det er lidt voldsomt. Men jeg åbner lige vinduet op og ruller op her. Sådan der. Se der. Der er ret rodet. Jeg har fået mit nye bord sat op. Jeg er i gang med at sætte mit nye setup op. Og ellers så jeg har lige nogle flere lige mit stativ liggende der. Ellers så er jeg hjemme. Det er fucking lækkert. Jeg skal over og se efter en pakke her lige om lidt, og se om den er kommet. Den her pakke her. Det bliver spændende. Jeg har lige været over og snakke med en af mine venner, der går over i sådan noget, et eller andet mærkeligt skolehalløjse derovre, og de gør, man har lavet noget mad. Han var lige ude forbi at ryge en smøg og snakke lidt med mig. Og så har han inviteret mig at spise på søndag, så det bliver skide hyggeligt. Og så skal jeg ellers bare nu op og åbne den her. Hej og velkommen til Unboxing Pjavn. I dag, så skal vi stikke ihjel. Så er den åben. Og se det. Se det. Skal vi lige koble den til? Wow, update. Hej. Ja, okay, det var okay. Jeg har leget lidt med min lovspad. Den er ikke fed. For den fungerer ikke. Kan du få en bid af den øje, tyk svin? Det er fantastisk smukt, det er det. Tag lige en bid. Tag. Er den god, eller hvad? Hvordan har jeg lavet det her? Hvor kæft, hvor smager det godt. Gør det? Mhm. Det ser rigtig fint ud, så. En god sandwich. Så er det tid til at opdatere igen. Og lige nu, der står jeg ude på toilettet. Har jeg bare hygget mig herhjemme i dag. Så det har jeg siddet og lige faldet til igen i min lejlighed. Det er dejligt. Der er ret stille heroppe lige nu. Og jeg kan også høre, der er rumklang herude. Fordi vi har ryddet op, inden vi tog på sommerferie. Det har været en udmærket dag. Og den er overhovedet ikke slut endnu. Så vi får se, hvad der sker. Husk nu, at i morgen, lørdag, skal I... Vi kan gå herhen igen. Der er for meget rumklang. Lørdag skal jeg lave video til søndag. Sjov nok. Vlog til søndag. Og hvad er en speedart søndag uden speedart? Jeg skal lave grafik i morgen. Så hvad skal jeg lave? Skriv det. Så laver jeg. Har lavet det. Perfekt. Ses.
Velkommen til Lucid Lørdag. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede ild. I'm the most underrated. Everybody say they spitting fire like a dragon, nigga, watch me come and slam. Coming from the basement, double XL, man, I want the cover. There's no way that I'm not in the conversation. I don't have no patience unless it's patience for playing operation. I'm castrating anybody to Satan. I ain't trying to be famous, I'm just trying to make payments from what I'm making. I'm frustrated, about to go Super Saiyan. Okay, wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. Vi ser, hvad fedt jeg kan. It's too hard to sleep. Sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, it's 100 degrees. I got one foot out the door, where are my keys? Cause I gotta leave, yeah. Woo! Ja! Tak fordi I gad at se med. Tusind tak til Emmy. Tusind tak til Flamesman One for at have taget tid til lige at vil lave et lille iPhone-klip til mig. Det her, det var et totalt rip-off af Simons... Simon reagerer på musik. God dig. Det er en helt anden idé, jeg lige har fået. Ej, det var fordi, jeg skulle komme op med noget, der passede til en dag. Og så tænkte jeg, hvad fanden kan man finde på en lørdag? Så tænkte jeg, launchpad lørdag. Så tænkte jeg, nej, for min launchpad virker ikke. Så tænkte jeg, hvad fanden kan jeg så komme op med? Lucid lørdag. Jeg havde lyst til at lave et eller andet ala meme til noget musik og sådan noget. Det gjorde jeg. Så hvis I har lyst til at se en eller anden sang, jeg skal bruge til et eller andet, så skriv den ned i kommentarerne, så bruger jeg den også. Så tak fordi I gad at se med i dag. Følg med i morgen. Hvor der sker alt muligt. Tror jeg. Ja. Yeah.